Another gang we approached over there with the four square there, the time mark for me. Den giver sig lige pludselig, for nu er der noget, der slækker. Ja, der er noget, der slækker. Det er måske, I skulle have styr på. Ja, fordi det ser lige pludselig gør det bum. Ja. Men så skal I bare tage ved at være snor, og så bare strække op og gå. Tage ved alle snor på én gang. Ja, det kunne vi selvfølgelig også. Ja. Vi tager hele ikke sagtens før. Nej. Kom nu her. Er der ikke en, der kan holde igen ude i den bæreste? Jeg skulle gerne holde sig selv. Ja. Ja, men er den tøjret? Afhængig om det er den rigtige længe. Er den tøjret ude i den bæreste? Det var mere sådan lige for at holde på plads. Thank you.
Oscar Zulu 7, Sierra Kilo Victor. Oscar Zulu 7, Sierra Kilo Victor, portable. Ja, Oscar Zulu 7, Sierra Kilo Victor, portable. Oscar Zulu 7, Sierra Kilo Victor. Oscar Zulu 7, Sierra Kilo Victor, portable. Is 2 kilos out. Nå, men Per, jeg skal køre lidt blandt mig selv. Nå, vi skal lige have det i øret. Ja. Åh, for helvede, læg de to lige ved siden af hinanden. Og laver han ændringer? Ja, for ikke før kunne vi hjælpe på det, jeg hører. Ja. Ja, så. Nå, vi prøver lige igen, så Martin. Er du klar? Er du... 230. Så jeg bare godt sige, at det bliver mere lys i. Og jeg har også ikke nok kører lige omkring før, at der sker ingenting. 6459064 QSL. Nu kører jeg ind i mest af ikke. Ja, men jeg tror, jeg er også god. Vi vil godt lige få lov til at komme med. Det er godt. Og han har kun 3 point, og så skide med det. Vi skulle gerne op over de 100 der, så op på 100. Det er træls at sige 0. Det er skide træls. Hotel Zulu Whiskey Kyoto. Yeah, Radio Zulu 4, Hotel Zulu Whiskey Kyoto. Ah, det er 203. Vi hører lige om lidt. Thank you.
Det blev ikke til en skid. Altså plads han. Ja. Men er der en standard, jeg kan justere efter lys? Ja. Der var faktisk en til, der kom efter. Men det er rart, at du har det hjemme. Kan det køre efter en to med to i der også, hvor du kan både lægge på center? Ja, jeg har fået den der, den er nødt til at tage med hjem nu. Okay, har du en lukter med? Ja, det er der.